Vi har nu fået kopieret billeder over fra vores digitalkamera over i biblioteket Billeder på computeren. Vi har mappen her, Holme 2010, men den ligger på min bruger, kan vi se. Og det betyder, at hvis der er andre, der logger på computeren, altså andre brugere, så kan de ikke se de her billeder. Så hvis vi gerne vil give dem lov til det, så skal vi vælge at flytte mappen over i Dele billeder her. Således. Så kan alle, der logger på computeren, altså se de her billeder. Jeg flytter dem op igen til min bruger. Således. Man kan markere sådan en mappe, og så kan man klikke på Diashow heroppe for at få vist et diashow af billederne. Man kan højreklikke for at ændre hastighed, langsom, mellem eller hurtig, og så kan man vælge, om man vil få vist billederne en efter en, det vil sige en løkke, eller man vil have blandet billeder tilfældigt, således. Man kan altså også bruge piltasterne til at navigere frem og tilbage mellem billederne. Jeg trykker på Escape for at komme ud af Diashowet, således. Vi kan også gå ind i en mappe med de her billeder her. Så kan vi se nogle data omkring billederne, dels navnet, datoen og størrelsen, og det der hedder en klassifikation og dimensionerne herude. Det er igen lidt afhængigt af, hvilke data du har valgt lige præcis ved dine billeder. Du kan altid højreklikke her og så vælge, at du gerne vil have vist mærker for eksempel, og at du ikke er interesseret i dimensioner for eksempel. Det kan være, at den allerede står på det, og så kan man vælge at flytte de her forskellige kolonner rundt, som man har lyst til. Således. Hvis man klikker på et enkelt billede, lad os lige prøve at gøre dem lidt større, lige ved at trække den her og gøre dem til store ikoner, så vi kan se, hvad de rent faktisk forestiller os. Men hvis nu klikker på det her billede, så kan vi se nogle data omkring billedet nedenunder. Her kan vi for eksempel klassificere billedet fra 1 til 5 stjerner, hvis jeg nu giver det 4 stjerner for eksempel. Og nede i mærker, lige nu hedder det Holme 2010, men hvis jeg nu klikker hernede, så kunne jeg vælge at give den et andet mærke, for eksempel bygning. Og så kunne jeg klik på gem for at gemme oplysningerne. Herhen kunne jeg også markere billedet, vælge 2 stjerner, under mærker igen skrive bygning og klik på gem. Herhen kunne jeg give det 3 stjerner, kalde det for planter og klik på gem. Og det kunne jeg også herhen 5 stjerner, planter. Klik på gem, og til sidst herhen, 2 stjerner, planter, og klik på gem. Således. Det betyder, når vi er ude i vores billeder her, så lige nu bliver de jo sorteret efter mappe, men vi kan godt vælge at sige, at vi gerne vil have sorteret dem efter for eksempel mærke. Det betyder, at hvis vi klikker på Holme 2010, så får vi vist alle billederne fra Holme 2010. Men hvis jeg nu klikker og går tilbage, så hvis jeg klikker på planter, så får jeg vist alle de billeder, der har mærket planter, og ligeledes med bygning. Rigtig smart. Og det gælder jo alle de billeder, man overhovedet har importeret til computeren. Man kan også vælge at få sorteret dem efter klassifikation. Så kan vi se dem, der har fået 5 stjerner heroppe, dem, der har fået 4 stjerner. Vi kan se, at det er også nogle billeder, som ligger indbygget i Windows. Dem, der har fået 3 stjerner, hvor mange billeder der er, står i parentes. Og nederst står der faktisk dem, der slet ikke er specificeret, det vil sige, hvor jeg ikke har angivet, hvor mange stjerner de skal have. Så det var altså, hvordan du får vist dine billeder med et diashow, og hvordan du kan få sorteret dine billeder både med mærke og klassifikation.